Jeg sagde Stine og jage. Ja, marsvin. Jeg ser, om vi kan prøve, hvor den er lige herude. Så du det også? Ja, jeg så lige ryggen af den nu. Lige ude for. Ja, nej, mod venstre. Det er den. Altså, får du den på krogen, så er du færdig. Den er meget cool. Marsvin. Danske harp. Det er engang. Ja, ja. Jeg kan vide, hvad den laver henne. Michael tror, det hajer. Epic.